Grunde, vi taber med 0-2 i dag mod det hold, der lige nu ligger nummer 4 i Ukraine. Hvad var det for en modstander? Jamen en lidt spøjs modstander, som jeg regner med måske ville komme ud og være rigtig fysisk og gå til stålet. Og det var nærmest modsat. Jeg synes, vi var fint ovenpå fysisk og gik til stålet, og de fik lidt for tynde frispark, synes jeg. Det blev lidt småirriterende til sidst. Men en udmærket kamp, synes jeg, og jeg synes, vi slipper rigtig fint afsted fra den. Jeg har nogle rigtig fine perioder i kampen, synes jeg, og får kombineret rigtig fint. Lidt svær bane, men jeg synes, det var rigtig fine takter. Men det er selvfølgelig skuffende at stå her til sidst med et 0-2 med. Og så din egen situation, der er to testkampe, du har misset, men får 90 i dag. Hvordan tager formen ud for Jakob Bunde? Jo, den er kun en vej deroppe. Jeg synes, det er rigtig fint. Dejligt med 90 minutter. Så det er kun en vej op. Det er altid dejligt at spille, og altid dejligt at vise sig frem for træneren. Så jeg er rigtig tilfreds med 90 minutter i dag.